Vi er i året 1413 i Danmarks hovedstad Nyborg. Deres kongelige højhed. På Danehofslottet arbejder kong Erik af Pommern på at vriste landet ud af de tyske hansesteders greb. Jamen, vi har nogle problemer med nogle så pirater der. Lige der. Det skal gøres ved at få handlen til at blomstre i Danmark, og det skal ske i landets købstæder. Kong Erik har hørt om de driftige folk i fiskerlejet Kerteminde, og han har bedt rigsråden udarbejde et privilegiebrev med købstadsrettigheder. Ja, men det ser meget fornuftigt her ved. Rigsråden overrækker det til ham, og nu mangler det kun det kongelige sejl. Det indledes. Vi, Erik med Guds nåde, Danmark, Sverige og Norge, de venter og goders konge. Og det afsluttes, givet på vort slot i Nyborg, anno domino 1413, 7. december. Kong Erik får privilegierne og begiver sig på vej mod Kerteminde for at starte 600 års driftigt erhvervsliv.